Hej sammen og velkommen til en ny video. Det er godt at se jer. Først og fremmest så vil jeg gerne sige tusind tak til alle jer, som har været ude og se vores live show. Jeg har jo et mega fedt live show sammen med Versinger. Det hedder hackedshow.dk, og der er allerede hundredvis af jer, der har været inde og se det. I København og Aarhus var der fuldstændig udsolgt. Sådan her så det for eksempel ud i København. Også i Odense, Aarhus og i Aalborg. Og det var en sindssygt fed oplevelse. Vi har optrådt for hundredvis af mennesker i de fire største byer i Danmark allerede, og det var mega fedt. Og hvis du ikke var en af de heldige, der nåede ind og se det, så har vi snakket om at udvide det til efteråret. Det må vi lige kigge på. Men ja, inde på vores hjemmeside hackedshow.dk, der kan man læse mere om det. Og jeg har fået en masse gaver til de shows fra nogle af jer, der var ude at se det. For eksempel har jeg fået den her perleplade med mit logo. Prøv lige at se, hvor nice det er. Så var der også en, der lavede et trævåben til mig. Og en, der gav mig et armbånd, hvor der står mit navn. Og en dreng, som hedder James, han gav mig den her mega fede bil, som ligner den, jeg har i GTA. Det er en Bugatti Chiron, det her. Den er bare lækker, og den er fjernstyret, så jeg kan faktisk køre med den. Der er fart på. Mange tak, James. Jeg ved, du ser den her video. Jeg har fået en 3D-printet nøglering af mit logo fra Simon. Tusind tak, Simon. Det er virkelig værdsat. Se, hvor fedt den er lavet. Han gav mig også en pose gifler. Så er der også sket det, at rigtig mange af jer, som kom med til live shows, I har kommet med gifler til mig, så jeg har cirka... Mange af jer gav faktisk gifler. Jeg prøver virkelig at spise dem alle sammen, men det er svært. Jeg er ikke engang sponsoreret af kanelgifler, men det burde jeg næsten være efter alt det her. Men jeg er sindssygt taknemmelig for alle de ting, I har givet mig. Også giflerne, det er virkelig værdsat. Hvis I kommer og giver mig gifler, så håber jeg, at jer, som giver mig dem, også er okay med at dele dem med andre, sådan, så jeg ikke selv skal spise dem alle sammen. Selvom jeg elsker dem, så det er fysisk umuligt for mig faktisk. Der var for eksempel en dreng, som havde fødselsdag den dag, han var til vores show i København. Og derfor så gav jeg ham en pose mine gifler som en fødselsdagsgave. Jeg havde nemlig allerede 10 poser på det tidspunkt. Her er også et billede af mig efter showet i København, hvor jeg står med nogle af poserne. Hvis I forresten gerne vil se nogle flere billeder fra mig, når jeg deler i ny og næ, så kan I følge mig på Instagram. Jeg hedder dengo.dk derinde. Der er et link i beskrivelsen. Nå, jeg kommer tilbage lige om lidt. Jeg skal lige ud med dem her i sikkerhed. Og så er der den her, som jeg ikke har åbnet endnu, fordi jeg fik at vide, at jeg måtte først gøre det i en video, så det gør vi nu. Lad os se, hvad der er inde i den. Okay, her kommer den. Wow, det er en blæksprutte. Ej, den er sgu da meget sød, mand. Jeg synes, det ligner en blæksprutte. Den er i hvert fald nice. Jeg har fået nogle tegninger, og en af dem, det er den her, som Linus har tegnet til mig. Han har tegnet mit logo her, og GTA's logo, mega fedt lavet. Og den her bil, det er den der ubådsbil, som jeg købte i en GTA-video for noget tid siden. Man kan se nogle bobler her, så den er under vandet. Og han har faktisk skrevet her, kan du vise tegningen i din næste video? Det her med gjort, Linus, tak. Og så vil jeg også rigtig gerne bruge den her anledning til at sige tusind tak for den her, fordi den har jeg fået af YouTube for noget tid siden, men jeg har kun fået den på grund af jer. Det er min 100.000 playbutton, som man får fra YouTube, når man runder 100.000 subscribers, og den betyder sindssygt meget for mig. I kan se her, der står på den, givet til Dengo for at passere 100.000 subscribers. Uden jer var det her ikke muligt. Kan man høre mig, når jeg taler bag den? Min stemme er nok lidt dårlig. Man kan se min skærm, som optager mig, derfor skal I se mig i den her. Og hernede er mit tastatur. Og man kan lige se min musemåtte. Den kan man købe inde på min hjemmeside, dengomerch.dk. Det her, det er kæmpestort, og jeg følte bare, jeg var nødt til at lave en video, hvor jeg også bare taler om det, sammen med alt det andet. Fordi der er sket rigtig mange vilde ting på det seneste med vores liveshow, jeres opbakning til min YouTube-kanal. Det er ikke alle, der har så fede fans, men det har jeg, og det er jeg glad for. Tak til alle jer, som ser mine videoer, og som har været med til vores liveshows. Og med det sagt, så håber jeg, at I får en fantastisk dag, og vi ses i min næste video. Hej!